Hva? Først støtter ikke. Yeah. Du er slet ikke så lille en kanin, er du? Kan du vise, hvor stor du er? Lige til at hoppe lidt. Eller gider du ikke med i dag? Jo, det gør jeg da. Det gør jeg da nok. Det gør jeg da nok. Hvor må han? Han hører ingenting, han er optaget. Jo, da jeg kom gående derhen, der kom han direkte hen til mig. Ja. Der kunne jeg klappe ham, fordi han var så ligeglad. Han skulle se, hvad jeg lavede. Det kan være, det er dig, der skal samle dem op i stedet for mig. Jeg tror, jeg smider ham. Han spraller, så jeg bliver strækket. Op, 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 op. Op, op, op. Det er stærkt, hvis du spiser mors blomster. Nej, du gør ikke. Bare spis dem. Du bliver slagtet, hvis far bliver sulten. Martin. Her er Romeo. Vi skal da om og kigge i haven. Ja, han er ikke så lille. Nej, man er jo lidt vant til at se på ham, men når man så kommer sådan ud og hoppe, så ser man pludselig, det hvor stor han er igen. Nej, det gider jeg virkelig endnu. Far han filmer mig, det gider jeg heller ikke.